Skrid med jer zombier. Jeg er slet ikke interesseret i at lege. Okay, min penge er 101. Det er også højt blandt. Han er en af vore egne, og hans penge er 101. Ja, der er ikke rigtig noget, du kan gøre. For at gøre den lavere. Der stod det, at din penge var 200 et eller andet, nogen 30, 230, da du blev udkigget, så... 230? Ja. Så det er nok derfor. Bryd line of sight, bryd line of sight, bryd line of sight. Der er også 240. Jeg kan være smidt i. Ja. Igen. Det var kicked off. 234 igen. Jeg kan godt se, at jeg er tættere på byen, der er med begyndt at komme zombier. Men serveren har også helt vildt penge. Hvad? Serveren har en penge på 214. 270. Den vil ikke udfordres. 800 og 409. 408. 1000. 10.000. Så kommer der. Players should ignore marked for global ban or similar messages. Those are entirely fake and originate from script kiddies trying to scare legitimate players. Okay. En død. Hey, jeg har fået... Det var sødt af ham at tage sodavand med til mig. Kom så, den sidste zombie. Kom så. Er du død? Yes. Og du har et mag med til mig. Det var flinkt. Kom her, spader. Kom her. Kom her. Nå, okay, du kan også gå, hvis du har lyst. Okay, jamen så er alt jo lige pludselig meget bedre. Og du sagde, du havde en sodavand, så lad være med at ligge med røven op i mit fjes, zombie. Zomba. Zomba. What are you doing, Zomba? Der smed jeg lige Enfield Mag. Ja, fuck det. Finder jeg nogle gode ting herinde, man? Det er Makarov Max. Ikke så alligevel. Fandme meget ammo herinde. Take map? Det vil du fandme bande på, jeg vil. Yes, please. I can has map. Giv mig det! Godt. Lommelygte, sådan en har jeg vist allerede. Yep. Brænde. Det kan jeg jo selv skaffe. Mangler vi bare, at spillet giver mig en større rygsæk. Eventuelt et bedre våben. For min penge, så er mok. Du har helt vildt lav penge. Du har den laveste penge af nogen som helst. Hvad er min penge? 11. Haha. En forbindelse er også sprøjtende god. Endnu et map. Der er 2 maps her. Hvor er det flabet, når du... Altså... Der ligger lige over dig. Der er åbenbart et eller andet, som der får dine penge til at være helt hysterisk. Okay, jeg tror lige, at jeg tager nogle af de her ting med i tilfælde af, at vi støder på hinanden, fordi det er lige så godt til det her map med til dig. Hvad smider jeg, når jeg tager det? Giv me the loot, giv me the loot. Jeg disconnecter lige min forbindelse over det. Yep.
Giv mig nu det fucking map. Okay, glimrende. Nu blev min lyd til gengæld helt vildt og meget lavere. Nu skal lige... Men jeg har taget map og matches til dig, fordi jeg er flink. Lyd op. Fraps op. Alting op. Okay, det hjælper. Død zombie der. Rimelig mange matches herinde. 3 lommelygter. Det er jo helt forrygt. Alt for mange ting. Så lidt tid. Bong. Fik jeg taget den sodavand? Det gjorde jeg sgu. Okay. Er du er ikke tilbage inden, er du? Nej. Okay. Jeg håber, du kommer det. Jeg har lige været inde i et supermarked. Der var fandme mange ting, men det er der jo som regel derinde. Hvad er det der? Med at være. Hey, zombie! Hahaha, du er så død. I like it. I like it a lot. Der var en sodavand til. Skal op. Skal op. Jeg er så sæt med ting. Mangler det bare, at der sker et eller andet åndssvagt, som gør, at jeg mister det hele. Take it. Yes. Skal jeg tage den painkiller også? Nej, jeg har 2. Det må være rigeligt. Woodpile. Hop. Fuck it. Fuck it. Jeg har kort. Jo, den er god nok. Elektro er øst for Chernow. Jeg spawnede i Komarovo. Så jeg må være i Chernow nu. I udkanten af Chernow. Jeg var. Okay. Bare den anden kant. Ja. Hey, zombie. Description, Daisy, alle. Zombie. What are you doing, zombie? Okay, der er kirken. Singer. Kirken er der, okay. Og hospitalet er hvor? Det er heroppe omkring, så vidt jeg husker. Fuck it. We'll do it live! Endnu en aggroed zombie. Det var da utroligt med jer. Jeg troede lige, jeg fangede den i farten. Dø nu, for fanden. Utroligt, hvad man skal finde sig fra jeres side. Kan du huske, om der var mange spillere? 7 eller sådan noget. Du blev kicked igen. Nu er din penge 343. Når jeg sidder også noget deroppe, så opdaterer jeg penge på serveren, skifter den godt nok meget. Dø. Kom nu, dø. What? Lad være med at flappe rundt sådan. Din satan. Ved du om kirkeklokkerne, om de bare ringer automatisk, eller? Ikke. Ja. Der er et telt herinde. Jeg ved ikke, om det betyder noget. Jeg ved, jeg skal tage nogle painkillers i hvert fald.
Jeg tvivler på, at der er en mekanisme, der gør den med Ringwood Kirke. Det skal være helt ærligt at sige. Der er en, der taler. Say what? Okay, det er tid til at hive min pistol frem, kan jeg se. Der er en anden, der taler til mig. Okay. Jeg taler til nogen i hvert fald. Nej, tilbage på hatcheten og ud. Det kan jeg ikke bære, det her. Der var alligevel ikke en skid herinde. Ja, zombie, jeg ved godt, at du kan se mig. Fuck you! Okay. Jeg har vist okay med blod. Godt tåle at være lidt reckless. Men der var en, der plaprede løs efter mig. Eller sådan, da jeg var kommet ind i kirken. Okay. Så tænkte jeg kunne ikke høre et ord af, hvad han sagde, fordi det var sådan noget, altså virkelig dårlig kvalitets mikrofon. Ah. Så tænkte jeg, at hvis nu han havde advaret mig eller et eller andet, så måtte jeg nok hellere skride, og der var ikke andet end ammo og ting og sager, jeg havde rigeligt af i forvejen, så jeg stak halen mellem benene som en kujon. Okay, nu er jeg ved at være henne hen i nærheden af hospitalet, tror jeg. Hvilket er perfekt, når man tænker på, at jeg ikke har mere plads til ting. Der måske. Er det hospitalet? Det der? Nej, det kan det ikke være. Zombierne kan ikke komme ind i hospitalet. Nej. Det mener jeg heller ikke. Hvad siger pengene? 51. Okay, så kan jeg vist lege med. Eller hvis den begynder at stige igen. Sgu lidt latterligt. Jeg skal prøve at gå herind. Noget her. Drikkedunk. Mere mad, vand per drikkedunk. Tager det sgu. Her kan man måske ikke komme ind. Jo. Eller man kan i hvert fald smadre glasset, men kan man komme ind? Nej, det kan man ikke. Pis. Ned. Lorte zombie. Væk. Jeg tror, jeg er over i nærheden af, hvor du vil